Hej, jeg hedder Marianne, og det er mig, der organiserer den skandinaviske TC-kongres i Slettestrand. Vi har søndag den 4. september, og vi er lige ved at være færdige med kongressen her. Og vi har stor glæde af, at der er rigtig mange fra akademiet i Aarhus og København. Der har både været masser af studenter, der har også været undervisere, og det har været rigtig skønt at have jer her, for I er en stor del med til at få kongressen til at køre. Så har vi haft det smukke også, at I har uddelt endnu en gylden nål i år, og den er gået til Birte den her gang, og jeg fik æren af at få den første. Så det er så skønt, at I gør sådan nogle ting med kongressen. Og det viser jo kun det gode samarbejde, vi har. Og det vil vi gerne fortsætte sammen med jer. Så jeg ser frem til næste kongres, 2 år, 4 år, hvad det nu bliver, og at vi får endnu større samarbejde. Ja, så glæder mig til at se endnu flere fra Aarhus, fra Akademiet i Aarhus og København. Tak.